Okay. Altså, efterskolelivet, det er noget helt specielt. Det kan vi godt være enige om. Ja, meget. Altså, det er, at man bare står op alle sammen og spiser morgenmad, og alle ligner bare sådan nogle idioter om morgenen. Men det er mega rart, og så er der morgensamlinger, og det er bare hyggeligt. Jeg elsker efterskole, det er lige mig. Ja. Også alle de kedelige ting i hverdagen, de bliver bare meget sjove, når man er sammen. Hvordan det er at være på skole. Hårdt. Men stadig fedt, altså afslappende. Nogle gange. Ej, det er fedt at være på efterskole. Man lærer virkelig en selv at kende. Og man finder ud af mange ting ved en selv, som sådan, man ikke vidste i forvejen. Det er meget afslappet og behageligt. Og det er også hårdt, fordi vi laver så meget gymnastik. Synes jeg. Det er ret. Det er ret. Jeg glæder mig ikke til at stå. Man har et mega godt forhold med ens læger, fordi de er ligesom... Det er også altid. Og sådan noget. Ja. Det er bare hyggeligt. Det bliver overhovedet ikke sjovt at komme hjem. Ja. Også hvis man begynder at være pæn. Det var ikke. Alle kan bare lide, altså, hvis man kan lide nogen, så kan man lide dem, for eksempel de sådan er. Man har set dem pæne, og man har set dem grimme. Så de må hvordan man ser ud i dem. Er det jo sådan, at man alle sammen på samme niveau, eller hvad man kan sige. Sådan med, at man tager det, som det kommer, og man tager snakkene, hvis man har problemer, så tænker jeg. Også bare det der med, at man er gået fra at være barn til voksen. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg føler bare det der med at være... Altså, okay, vi går måske fra børn til voksen, men vi er i hvert fald blevet kun. Ja, altså man kan godt, jeg kan også godt mærke det også på væremåden og sådan derhjemme også. Ja, sådan har jeg det virkelig også. Når jeg kommer hjem, så føler jeg mig faktisk også virkelig alene. Når man er hernede, så er man jo... Du er sammen med nogen hele tiden. Ja, når du ligger og sover, så ligger der en 2 meter fra dig. Det er jo sådan, at din roomie, der er måske flere roomies. Ja. Der er nogen ved siden af dig hele tiden. Du kan ikke være alene. Man kan ikke være alene. Og jeg synes bare, det er så fedt at være sammen med nogen hele tiden på den her måde. Ja, præcis. Når man kommer hjem, så er der ingen... Altså, der er selvfølgelig familie og sådan noget, men ikke alle de her tætte venner. Et efterskolevenskab, det vil jeg sige er bedre og et stærkere venskab end et folkeskolevenskab. Ja, fordi at selvom man har været folkeskolevenner i 10 år, føler jeg bare, at et efterskolevenskab på et år, det er lige så stærkt. Ja. Man kan også sige, at ligesom man er vokset sammen med sin familie, der klinger man vildt godt. Det er ligesom også her. Altså, vi starter sammen, og vi bor sammen. Man finder bare virkelig sammen. Man lærer virkelig sådan hinanden sådan at kende helt fra bunden af. Ja. Altså sådan, man lærer sådan, fordi man bor så meget sammen og lever sammen, så lærer man bare hinandens irriterende sider og hinandens gode sider. Man siger jo, at et efterskoleår tæller som 7 rigtige år. Det har jeg i hvert fald hørt rigtig mange snakke om, og det tror jeg faktisk også, når vi er færdige her, at det kommer til at passe. Fordi at det går så hurtigt med at lære folk at kende, synes jeg, fordi at man har rigtig, rigtig meget tid hernede sammen med dem, hvis man gerne vil bruge tiden på lige præcis det menneske, og det har man virkelig, virkelig meget tid til. Og så kan man også bare lære dem hurtigt at kende. Altså i en folkeskole, der bliver man jo venner sådan der efter flere år. Og der har man sådan der minder efter sådan flere år. Og man har ikke de samme ting til fælles, som man har på efterskole. Vi har sådan der valgt at gå på efterskole og sådan har forskellige. Vi har de samme interesser, så vi er meget ens. Vi laver mange, vi bor. Vi er meget fælles som mange ting. Ligesom bror og søster, rigtig. Det er jo i forhold til en folkeskoleven, der kan man også være sammen med dem efter skoletiden og sådan noget, men man kan jo ikke være sammen med dem helt indtil kl. 22 om aftenen. I forhold til her, der kan man være sammen med dem fra altså mellem 7 og 10. Men sine venner, det man holder allermest af, dem kan man bare være sammen med hernede. Så tit man vil hver dag. Det er bare mega, mega fedt. Det går i hvert fald helt vildt meget hurtigere. Ja, altså, jeg synes, vi blev sådan helt vildt til det bare på sådan en uge eller sådan noget. Det var et sygt. Det var grineren. Jeg tror, det er en helt anden form for venskab, man får. Jeg tror ikke, det om det. Mindre med at overhovedet end det derhjemmefra på nogen måde. Men det er også fordi, at alle, eller ens ven nede på, eller bedste ven nede på efterskolen, ved alt om en. Ja. Og sådan, man gør alt sammen. Sådan, står op og går i seng og spiser mad og går i bad og alt muligt. Og det gør man jo ikke så tit, i hvert fald med sine venner derhjemme. Så det er bare en helt anden form for venskab. Det er ligesom bare at have helt vildt mange allerbedste venner. Ja. Eller bare en familie. Altså, der er jo ufattelig mange gode ting ved efterskolen. Men man udpeger nogen. Altså, så er det de minder, man har sammen med sine venner. Jeg ved
der ikke. Også selvom det ikke er nogle store minder, så er alle de små ting, man laver, altså de betyder også meget. Det er også det, man kommer til at savne. De små ting. Måske også bare om aftenerne, når der er åben springtræning og sådan noget, så bliver der helt vildt hurtigt bare fyldt op nede i springcenteret. Og vi bare, altså det kan godt være, at der er mange, der ikke kan lide at springe og sådan noget. Men så kommer man alligevel derned og enten kigger på spring, eller også så leger man rundt med en hopring eller sådan noget. Og bare det med sådan nærheden nu. Præcis, det er nærmest, jeg føler bare, at det hele efterskolen, der bliver presset sammen i en hal. Og så har vi et stort lille fællesskab derinde. Og det fællesskab derinde, det er bare så hyggeligt, og det er så fedt. Fordi vi alle sammen, vi har en interesse. Ja, og det er gymnastikken, det er inde i den hal der. Hvilken form for gymnastik det så er, det er jo fuldstændig ligegyldigt. Vi har bare det fællesskab derinde. Noget vi alle sammen er enige om. Helt enig. Det er fantastisk. Og det er også derfor, vi starter på efterskole jo. Vi er alle sammen enige om én ting. Og vi vil være sammen og lære nogle nye mennesker at kende. Ja. Så man kan sige, mine venner de er meget forskellige fra hinanden, altså personlighedsmæssigt. Så, altså, vi har alle sammen taget til stævns for, at fordi vi godt kunne lide stedet, fordi vi næsten alle sammen har en fælles interesse i gymnastik. Altså, jeg er den eneste af mine venner, der rigtig gymnastik, som jeg overhovedet har noget fælles med. Jeg har lært at blive meget åben, og sådan, fordi inden jeg startede på skole, der var jeg så meget indlukket, og ikke turde gøre så mange ting. Og nu er jeg blevet mere sådan, juhu-agtig. Mere glad for mennesker, og mere åben, og mere glad for mig selv. Man skal være åben sådan omkring mange ting. Man kan bare ikke lukke sig ind på samme måde, som man kan derhjemme. For der er hele tiden nogen. Ja, altså på ens eget værelse derhjemme, der kan man bare sådan lægge sig ind og sige, nu er jeg alene. Ja. Det kan man ikke høre. Der er nogen hele tiden. Ja, så man kan ikke engang låse døre, så tænker folk, hvad fanden sker der? Jeg elsker også, at altså får man en idé, så skal der ikke meget til, før man kan samles i et stort hold, fordi vi bare er en efterskole, og er der en, der får en idé med at spille rundbolden, så er vi hurtigt mange mennesker, som gerne vil være med til det. Ja. Og man har også, altså der er altid folk at gå hen til, der sker altid noget, og det er bare meget rart med en ny hverdag. Ja, de små arrangementer, der var i weekenden. Jeg husker, var det første weekend, at der var... Glidebane, det var det første. Det var fedt. Altså, det var mega fedt. For mig første weekend, det var i hvert fald en af de allerbedste weekender hernede. Ja. Fordi at, det kan godt være, at vi ikke kendte hinanden særlig godt. Men altså alligevel, så følte jeg bare så, at vi allerede var sammen. Og vi allerede, og vi hørte sammen alle os. Det var bare en virkelig fed weekend. Og det var ligesom starten-agtigt på en eller anden måde. Det var virkelig, virkelig fedt. Det startede på et nyt kapitel i ens liv. Fuldstændig. Og det er jo bare en lille detalje, den allerførste weekend og glidebane og sådan noget, men det alligevel, det var på en eller anden måde ligesom starten, hvor man virkelig sådan, okay, det her, det er bare mega, mega fedt. Bare i hele taget den første uge, hvor man var sammen med sin K-gruppe og sådan, nu ved jeg godt, at man hørte fra det her fællesskab. Præcis. Og man hørte jo fra de andre årgange, at den første uge var så mega fed. Jeg vil nok tænke sådan, hvor sjovt jeg havde det. Sådan. Og der er så meget mere frihed, altså frihed på en anden måde, så er der sådan en masse ting, hvor man er mere frihed, når man er derhjemme. Men det bliver bare... Jeg tror, det bliver, altså sådan, hvis det er en specifik ting, man kommer til at tænke tilbage på, så er det introen eller alle opvisningerne. Fordi sådan, de hverdag, der er man jo sammen med de samme personer, fordi man har spring med de samme personer, og så går til team med de samme personer. Men til opvisninger, der er man bare sammen, alle sammen. Og sådan introen, der er det også bare sygt blandet. Så tror jeg, det er de bedste moments. Der er også forskel fra, når man er hjemme. Altså, hvis man vil lave aftaler noget, så skal man til at aftale det med sine venner og veninder. Her der er man hele tiden sammen og kan altid arrangere noget, hvis man har lyst. Altså, det er meget nemmere. Man kan bare lige gå hen på en anden afdeling og sige, hey. Ja, der er altid et sted at gå hen, hvis man har brug for selskab. Ja, det er rigtigt. Jeg tror bare, man kommer til at savne, at man er omringet af mennesker hele tiden. Det kommer til at være virkelig alene, når man kommer hjem. Hvis man sådan skulle tænke på, hvad man kommer til at savne mest, så tror jeg faktisk først, man sådan rigtig finder ud af det, når man faktisk stopper. Når man faktisk og har været på sommerferie og været væk i noget tid. Når man faktisk og ikke bare en uges ferie. Når man faktisk mærker, hvad det er, man mangler. Og jeg tror, at det kunne blive sådan noget med sammenholdet og alle de her venner, fordi det er ikke noget, det er ikke noget, jeg har fortrudt i hvert fald. Nej, jeg har sgu ikke fortrudt det på nogen måde. Heller ikke mig. Jeg tror, jeg kommer til at savne mest det der med, at man føles til ting, altså sådan noget.
man følger til timer og følger til morgensamling. Og det der med, at man faktisk har før i uden liv, man faktisk er alene. Jeg tror, det er dejligt, men jeg tror også, det bliver ensomt. Man er til bare at gå ind ved siden af til hendes lærer. Til Tue. Det sværeste den sidste dag der, det er nok at sige farvel. Ja. Der tror jeg, jeg begynder at tue rigtig meget. Også bare sige farvel til, at man ikke sådan snakker med normalt. Ja, det bliver sådan lidt underligt. Man snakker ikke med alt og alle her. Nej, men alligevel var det der omgivelser. Hverdagen kommer til så. Jeg kommer også bare til at savne det, at vi er hernede. Men når de begynder at lægge nye billeder op af de næste år, så er det sådan ikke, ej. Fuck dem. Fuck, jeg bliver munken. Jeg kommer også til at være sådan, der bare tænker, ej, det skal de ikke gøre, det gjorde vi. Sådan bliver jeg. Sådan rigtig til. Ja. Altså, det bedste råd, det er nok bare at leve i nuet, og så Ja, det er det. tage en dag i gangen, og så lade være med at se ud i fremtiden. Længe har jeg gået rundt og let efter noget, der kunne samle mit hjerte igen. Uden at vide, hvad det var, der gjorde mit fokus uklart. Uanset hvor det var, jeg kiggede hen. Men nu har jeg fundet dig igen. Du er min eneste ven. Uden dig gav mit liv ingen mening. Vi er et team, du og jeg. Intet kommer i vejen. Vi står sammen, som vi gjorde engang. Nu kan de gøre, hvad de vil. Vi er som vand over ild. Lad dem komme, bare lad dem komme. For vi er stærkere end sten. Murene river vi ned. Giv mig vor ende, bryder igen. Venner for evigt, venner for evigt, venner for evigt. Til vi dør, til vi dør. Så hvordan kunne jeg nogensinde glemme dig, når du altid har været der for mig? Ja, man ser det åbenbart først virkelig klart, når alt hvad man har, det er væk. Men nu har jeg fundet dig igen. Du er min eneste ven. Uden dig gav mit liv ingen mening. Vi er et team, du og jeg. Intet kan komme i vejen. For nu er vi tilbage, og de kan gøre, hvad de vil. Vi er som vand over ild. Lad dem komme, bare lad dem komme. For vi er stærkere end sten. Murene river vi ned. Giv mig vor ende, bryder igen. Venner for evigt, venner for evigt, venner for evigt. Til vi dør, til vi dør. Venner for evigt, venner for evigt, venner for evigt. Til vi dør, yeah. Venner til vi dør.